damer og herrer, vi skal simpelthen endnu en gang ud og rejse. Og i dag der starter vi eddermame lige på hårdt, fordi vi er på vej ombord på flyet. Er du klar, Fado? Fado kan synes, det er maks pinligt, fordi jeg råber så varmt. Nu råber jeg heller ikke mere. Vi skal bare ombord på flyet. Åh, det var altså højt, det der. Piloten, han ringede lige ud. Han sagde, han kunne også høre det. Okay, jeg ringede. Det var sagt. Jeg skal bare have nogle mango juice, mand. Jamen, endnu en gang er det Qatar. Hvis vi ikke snart får nogle business class pladser for at flyve med så meget, så ved jeg ikke hvad. Og det ved jeg ved gudgrød heller ikke. Altså, de har fuldstændig proppet flyet fyldt med rotter. Det er slet ikke til at være herinde. Altså, jeg synes faktisk, det er imponerende. Qatar, de kan altid fylde flyene. Men I ved egentlig ikke engang, hvor vi skal hen. Vi kan sige så meget, at vi skal endnu en gang til Afrika. Vi ved ikke, hvor lang tid vi skal ud at rejse. Måske 2 måneder, måske 3 måneder, måske 4 måneder. Vi ved det ikke. Vi ved bare, hvor vi først skal hen. Men jeg tænker, I får det ikke helt lige at vide endnu. Men først, der skal vi med til Doha og mellemlandet. Det er nye gadget, de har her på flyveren. Så kan jeg trykke derpå. Så kan jeg gå ind på kameraview. Den er meget, meget langsomt opfattende. Og så kan man også gøre sådan her. Hej mormor. Ja. Ja, der var, ja. Han snakker ikke med sin mormor, er det han prøver at sige. Hvorfor er det, at det skal være en fryd for mig, at jeg bare sidder med den i hånden, i stedet for at jeg bare lige kan trykke der på skærmen? Det er eddermame en underlig opfattelse, at Qatar lige har lavet. Jeg forstår også sagen om heller ikke, fordi hende der er ude ved skranken, hun sagde ligesom til mig, at vi havde 9 rækker for os selv. 9 rækker? Nej, nej, vi kan sgu lige prale at have 3 sæder. Vi har et ledigt sæde her i midten. Ja, det er så faktisk også fint nok. Ja, ja, men det har man jo altid her under corona. Dejlig musik. Dejlig, dejlig, dejlig musik. Men hvad du endnu bedre kan lide, det er jo safety-videoen. Der er jo en ting. Prøv lige at se, vi har ikke de der skærme på længere. Det er faktisk virkelig fedt. Nu skal vi kun have mundbind på. Af en eller anden grund, så har de fjernet det. Og det er virkelig, virkelig dejligt. Fordi der er ikke nogen, der gider at sidde med både mundbind og sådan en face-skærm på i 16 timer. Så vi er meget lykkelige. Tak, Qatar. Ah, okay, listen up. So you all know why we're here. Race positions to appear from above you. Lewandowski, come and join me. Remove it from its container. Go ahead. No, don't walk to it. Just wait until you're outside. To help with final preparations. Det er simpelthen 4. gang, vi er i Qatar her, men alligevel så har vi aldrig været inde i landet. Altså, vi har kun været i lufthavnen 4 gange. Så af en eller anden grund har jeg bare mega meget lyst til at komme ind i Qatar og ligesom se det. Men det kan man bare ikke rigtig lige nu. Og så er der så også en anden tradition. Hver gang vi er her, så skal Palu på toilettet, som gør, at vi bliver mega forsinket. Uden at afsløre for meget endnu, så gør vi lige hurtigt sådan der. De er i gang med at borte, og vi er travlt. Endnu en gang på grund af, at Palu skal på toilettet. Så kommer han. Jeg har ikke noget at sige, mand. Hård mave for the win. Ja, så sker det igen. Nu får vi lov at komme ind her, fordi vi er travlt. Men vi kommer der ombord på flyet igen. Good morning. Thank you. This way. Det er så anden gang i streg, at du formår at få vores navn kaldt over højtaleren her i Doha. Nu er de kaldt over højtaleren? Ja, vi gjorde. Nej. Det gjorde vi. Det har jeg på video. Gjorde det ikke. Jamen, så er vi sgu klar til at gå ombord på flyet op og have endnu en 3-retters menu. Og nu bliver vi nok spændt om at slukke kameraet. Nej, nej. Nej, det gør vi ikke, fordi i dag er vi priority. Ja, yeah, ja. Yeah. Næste gang hedder den business class. Og det mener jeg faktisk den her gang. Det har vi ikke råd til. Åh, oh, nej. Thank you. Der skal jeg sidde næste gang. Er det nødudgangen? Simpelthen. Nej, det er det ikke. Svær. Lige ved næsten. Altså, jeg forstår virkelig ikke, hvorfor de begynder at kalde os over højtaleren. For hvis man prøver at kigge ud af vinduet derude, så er de stadig i gang med at fylde bagage på. Jeg havde lige forberedt, at jeg skulle til at sige, at jeg er skide, skide glad, fordi at jeg tør godt sætte mine penge på, at det her det bliver en af de rareste flyvninger nogensinde. Men så jeg, at det begyndte at rimle ind med mennesker deroppe igennem nu. Og jeg skulle lige til at sige, at det blev den rareste flyvning nogensinde, men lad os nu lige se. For jeg skal bare have sådan en trippelrække her. Så jeg godt kan ligge og sove hele natten. Man er jo priority i dag. Selvfølgelig er man det. Og jeg sidder, hvor jeg vil sidde. Og så ser du de konsekvenser, der er. Ja, ti stille. Nu har vi lige siddet og diskuteret det lidt, og vi kom så åbenbart frem til, eller jeg kom frem til, at den hårdeste konsekvens, det ligesom kunne medføre, hvis at man satte sig derop, ja, det var sgu bare, at man blev kastet ud af nødudgangen. Det, altså, det er den hårdeste straf, de kan give. Hvad så? Okay, det var så nok meget fint, vi ikke satte os der, fordi nu er det lige kommet en anden. Og det bringer os jo så tilbage til det med nødudgangen. Skal han kyldes ud, eller hvad? For det skal jeg ikke være mand for, fordi jeg har slet ikke noget med at gøre. Der trækker jeg mig ud, der. Der er jeg hus forbi, og så kalder jeg bare på en her. Og så blinker min knap, og så tror jeg, der kommer en. Jeg havde forventet bedre Qatar. Ja, men prøv at se, man får åbenbart ingen opmærksomhed her. Som om de ikke ved, at jeg får den her business og det irriterer mig. Jeg slår den bare fra. Det gider ikke det der pis. Cabin crew. Attention all ground staff, this aircraft is now ready for departure. Maybe jeg har åbenbart 2 speaker her ombord på flyet. Det er min tur bagefter. Thank you. Cabin crew, all customers on board. Jeg tør godt sætte min penge på nu, at det her det bliver en skidegod tur, mand. Skal vi skrive ned bag ved her tid? Hallo.
Jamen, det går skide stærkt, når jeg siger hej til den. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning, ladies and gentlemen. Det er captain speaking. Ej, hvor der meget plads her. Nu kommer der ulige væk. Det her, det er sgu da lidt drenge, altså. Prøv lige at se her, så sidder vi fandme her. Chefen heroppe, han har 3 sæder. Momme, han har 2 sæder. Ja, ja, for sanden da. Ej, Momme, han får lige pudset hænderne der, og nu glæder jeg mig bare til den treretter, som jeg snakker om. Der er det hele. Der er det hele her på business. Hey, tak. Det er det, jeg siger. Der er ikke det, der ikke er. Og nu glæder jeg mig faktisk til at lige at få nogle natbriller også. Thank you. Høretelefoner også. Men stadig ingen natbriller. Det er ham, du er så vild med. Jeg hader den video. Det gør sådan her. Jeg gider ikke se den. Jeg har set den så mange gange. Ja, men altså lige meget, hvor fanden jeg kigger hen, så skal jeg så kigge på Lewandowski, den er undskyld mig. Men han er jo polak ligesom dig. Oh, han er faktisk meget sej. Og optræder filmisk. Hold da kæft, det her Lewandowski er jeg. Thank you. Der kom det. Sorry, we need to store this one for Of course. No problem. We need to straighten up your seat. Of course. Nå, der røg det business class. Men vi letter, og så skal jeg sove. Der er sket noget fuldstændig forfærdeligt. Momme er gået fuldstændig i dvale. Det ligner ikke ham at glemme ting, men altså, vi har simpelthen glemt at fortælle, hvor vi egentlig skal hen. Så Momme, vil du afsløre det? Uganda. Vi skal til Uganda i Afrika. Nej, vi skal sgu da ikke. Ej, det var mig, der bookede billetten. Nej, vi skal til Uganda, men vi skal ned og spille fodbold nede på El Cambio Academy, og vi glæder os. Det synes jeg næsten ikke, vi skal fortælle mere om nu. Nej, nu skal vi nemlig bare derned, først og fremmest. Vi ses dernede. Hvad sker der altså? De serverer morgenmad på et fuldstændig uhørt tidspunkt. Det er sgu underligt at servere morgenmad midt om natten kl. 20.03. Jamen altså. Fy for satan, siger jeg bare. Det lyner og tordner og pis regner. Ikke lige hvad jeg havde forventet. Farvel, drone. Det er faktisk en meget, meget sørgelig dag, det her. En meget sørgelig dag. Og vi har lige fået den. Vi har nærmest ikke brød den. Og så tager de den bare. Ej, prøv lige at se alle de droner. Hold da kælder, der er en lukket. Hold da. Farvel. Vi ses måske aldrig. Nu kom vi skidsen ned godt nok frem til huset, som vi skal bo i de næste 3 uger, og hold nu op et vejr, altså. Altså, det var ikke i det vejr, vi havde forventet at komme jeg ned til. Jeg havde forventet sol, sommer, øl og det hele. Og derudover, så skulle vi til at sige, at det var det nemmeste visum, vi nogensinde havde fået til et land. Det var det sådan set også. Men så lige bagefter, så tog de vores drone. Vores helt nye drone, vi aldrig rigtig har brugt før. Ja, jeg har ikke noget at sige. Han er pishamrende irriterende ham derude i lufthavnen. Det var fordi, når man lander i Uganda, så skal ens taske åbenbart igen igennem sådan en eller anden kæmpe scanner. Og så kunne de se, der lå en drone der, og så sagde han lige... Totalt åndssvagt, altså det fatter jeg ikke lige. Så nu har vi ikke nogen drone de næste 3 uger, Mange. Og jeg håber bare, vi får den tilbage. Det er sådan set min største bekymring. Det skal jeg have, ellers så laver jeg et eller andet forsikring. Så jeg så. Men i hvert fald nu er vi simpelthen også bare til at slutte videoen af herfra. I skal glæde jer til, at der kommer sindssygt mange fede videoer her fra Uganda af. Altså, vi skal bare spille så meget fodbold. Har vi ikke sagt, hvad vi skal hernede? Nej, men det synes jeg også bare, I må vente med at se. Eller jo, vi har afsløret det lidt. Men alligevel, så subscribe der, hvis I vil se, hvad vi skal lave hernede i Uganda. Lige og glem ikke lige at smide det der like der. Men ellers så bare tusind tak, fordi I gang der også med det her. Det var en fornøjelse, ellers så der gav det for en bare sige adios.